Værsgo. Jeg skal også være med. Jeg ved det bestemt med manden. Tror du? Ja, du er jo. Ja, men der har vi diskuteret lidt, for jeg synes, det er helt godt. Altså, på det første, så vil jeg godt lige sige tak for, at I har gjort så meget ud af det. Jeg synes, det er fantastisk. Når nu jeg har den her, så snakker jeg lige lidt. Nej, vi vil gerne have lov til at sige mange tak for alle de flotte gaver. Vi har noget at pakke dem ud nu. Så mange tak. Det var virkelig fantastisk. Mange tak for det. Men ja, den der mand der, jeg ved ikke rigtig, om det skal være ham alligevel, fordi han har egentlig mistet noget. Det har han. Han mistet sin hest. Ja, det var sødt. Og hvor er hans hest henne? Og Lars, hvor er hesten henne? Den er i stald. Okay. Men vi bliver lige om, det må være Lars med hans hest. Tak. Elisabeth. Jeg kan Men nogle af I herinde, så bliver jeg altså herinde nu. Fordi så står vi herinde helt alene, det synes vi ikke er så sjovt. Ja, der er jo tøj, jeg selv skal kaffe, så vi fortsætter. Så se nogle flere ude på gulvet. Og hvad kunne du foreslå? Det